Græsset er underligt højt for mig, som ligger med næsen mod jord. Bøjer jeg mig så dybt, som jeg kan, vokser min verden så stor. Under de grønlige spidsbue porte standser jeg. Her vil jeg stå. Så ej gå vild i det lysende mørke. Så ej gå vild i det. Inde i strålende stemrende haller, er der en stemme, som vågner og kalder. Et stigende. Kommer du nu? Kommer du nu? Kommer du? Kommer du nu? Du nu? Og som et svar toner en klar, underbar, drengeklar stemme i mig. Endnu ej nej, endnu ej nej. Men når mit vanvid er omme, når min drømme om storhed er omme, da vil jeg komme, da vil jeg komme. Da er jeg lille og lykkelig nok.